Danmark i aften. Det er nemlig lige kun 100 dage siden, at Danmark blev europamester. Og små 10.000 publikummer har fået invitation til festen i aften. Gæsterne på banen, det bliver også de samme taberne i den omtalte EM-finale, nemlig Tyskland. Det står med brede byer, nærsat til Østerstrand, nærsat til Østerstrand. Det bugter sig i bakkedag, det er gammel Danmark. Og det er fra jeg sagde, og det er fra jeg sagde. Og gamle Danmark skal bestå, så længe bøget spejler sit op i bøgen blå, sit op i bøgen blå.